typisk af en hjemmeside opbygget af en forside. Under den, der er der en række undersider. Det kan være en side om os. Det kan være en side om vores produkter. Og det kan være en side om, hvordan man kontakter os. Og det er simpelthen også fint. Her der har vi den mest basale information om virksomheden, som vi får fortalt, når man kommer ind på hjemmesiden. Spørgsmålet er bare, hvem kommer ind på hjemmesiden? Og vi vil gerne have flere til at komme ind på hjemmesiden. Og hvordan får vi dem til at komme ind på hjemmesiden? Vi skal formå med vores hjemmeside, der skal vi formå at få skabt kontakt til vores kunder. Der står i hvert fald en herovre. Og bindeledet mellem vores hjemmeside og vores kunde, det er internettet, der ligger herude i skyen. Vores fornemmeste opgave er at få knyttet det bånd mellem os to. Det er i hvert fald den første og den vigtigste opgave. Og typisk den måde det sker på, det er at vores kunde sidder ved computeren og har et behov, har brug for noget viden, har brug for et produkt, har brug for en løsning på en problematik. Så han sætter sig foran computeren, går på Google og skriver nogle søgeord. Det er altså ord, der ligger herude i skyen. Vores problem lige nu er, at for Google og for andre søgemaskiner, der er det ikke helt nemt at finde de her ord på den her side. Så derfor bliver vi hele tiden nødt til at tænke på, at vi bliver nødt til at gøre det så let, vi bliver nødt til at gøre det så tilgængeligt som overhovedet muligt. Derfor bliver vi nødt til at sætte os ned her og prøve at tænke med vores kunders, eller se tingene med vores kunders øjne og med vores kunders ører. Og sige, hvad er det egentlig, at vores kunder er interesseret i? Ud fra det, der bliver vi nødt til at lave et tillæg på vores hjemmeside. Vi bliver nødt til at sætte os ned og sige, jamen, det er egentlig det her behov, vi dækker. Og når vi dækker det her behov, hvad går man så ind og søger på, når man er kunde og efterlyser det behov? Der finder vi nogle søgeord. Og det er sjovt nok forhåbentlig også de røde her, som matcher dem, han søgte efter her før. Og til dem, der laver vi en side til hver af dem. På den måde, så bliver det meget lettere for Google at få dirigeret vores kunde ind på vores side. Og det der så typisk vil ske jo, det er, at han har tastet et søgeord ind. Ud fra det søgeord, der bliver han ledt hen på den side her eksempelvis. Der skaber vi forbindelsen, fordi vi skal hele tiden huske på, hvad enkelt af de her søgeord, der er der et væld af andre virksomheder, af vores konkurrenter, der også gerne vil have ham kunden til at gå ind på netop deres side. Så vi bliver nødt til at sørge for at gøre vores søgeord så tilgængelige som overhovedet muligt. Og næste ting er så, at når vi så har fået besøg af vores kunde på vores side, ja, så skal han jo helst ikke bare stikke af igen med det samme, men vi skal ham til at blive på siden. Og vi skulle i sidste ende gerne konvertere ham til en kunde eller et lead, så at sige. Og det lead, vi taler rigtig meget om her, fordi det er ikke en webshop, det er en hjemmeside, og der har vi et lead, som vi kan tage fat i efterfølgende. Det kan vi gøre via e-mail, vi kan gøre det ved at sende en ringe til dem. Men når han kommer ind på den her side, så er der nogle ting, der skal være i orden, fordi en ting er, at vi har søgeoptimeret vores side, og vi har fået kunderne ind. Vi skal også konvertere dem til lead, og der taler vi hele tiden om, at vi har en salgstrakt, vi skal have dem igennem, hvor de kommer ind op i toppen, og så er der nogle lag, de skal igennem, og i sidste ende, der kommer de ud hernede som et lead, som vi kan arbejde med.
som vi kan tage kontakt til, og som vi forhåbentligvis kan skabe en relation til, og som vi kan sælge en af vores produkter til. Men før vi når så langt, så er det vigtigt, at vi har en relevant information her. Det er vigtigt, at vi har nogle relevante billeder, der gør dels, at vi sælger os selv, vi sælger vores produkt, men også at kunden føler sig underholdt, mens han er inde på vores side. Men aller vigtigst, så er det, at kunden hele tiden har let ved at komme i kontakt med os. Og der nytter det altså ikke noget, at den eneste måde at komme i kontakt med os på, det er, at vi er vores kontaktside. Den skal hele tiden ligge lige til musehånden, hvordan man kommer i kontakt. Det kan være i form af en knap, hvor vi skriver kontakt os, eller det kan være i form af en formular, der eksempelvis står nederst på siden, som man lige hurtigt skal fylde ud, 3 linjer, og så får han information for os. Der har vi genereret et lead. Men en information, der også skal være tilgængelig hele tiden, det er, hvis vi arbejder med nyhedsbreve, og det er en rigtig god ting, og rigtig effektiv og billig måde at markedsføre sig på, og etablere en relation til sine kunder, det er altså nyhedsbrevene. Så tilmelding til nyhedsbrev, hvis man arbejder for det, skal også hele tiden være tilgængelig på den side, kunden er, uanset henne på hjemmesiden her. Så det, der er vigtigt, det er, at vi har kontaktinformation, vi har eventuelt en formular, og vi har e-mail-tilmelding. De skal som udgangspunkt helst altid være tilgængelige, uanset hvorhenne på vores hjemmeside vores kunder befinder os. Så tilgængelighed, synlighed og tilgængelighed skaber konvertering, som gør, at vi har en reel kunde, vi kan arbejde med efterfølgende. Tak for nu.